Tak for sidst. Hushjælp. Du kan tage min kuffert der. Ja. Og du får den. Ja, men hvem... Who are you? Nej, han er det er bare mit sommertøj. Men du har planer om at overnatte, eller? Jeg bor altid her. Hvem er hun? Det er noget med en niece, jeg kan ikke, hvad sidder det? Jeg er Marianne von Pamperdale. Marianne. Ja, men hvad laver du her? Jeg er bare glad for... Hej, og tak for sidst. Jamen, hvem er du? Jeg er glad for, at hushjælpen stadigvæk er her. Men forsigtig, ikke? Hvad skal jeg med den her? Den er lidt anderledes. Ja, Michael, stryg det nu bare. Stryg det nu bare. Okay. Ej, men altså, hvor bor du henne i USA? Lidt over det hele. Jeg har et hus i Los Angeles, et i Chicago. Og nogle gange, når jeg skal shoppe, så tager jeg til New York. Sådan ser alle men hvad har du fået andre ting af John end den her fest? Selvfølgelig. Johnny købte den lejlighed til mig i New York, hvis det var, jeg ligesom skulle lege. Det kan Michael. Jeg slår dig af. Den var færdig. Jeg vil ikke krølle den. Jeg har strøget den. Den er vældig dyr. Den er. Ja, Michael, det er fra Saks Fifth Avenue i New York. Jeg kommer til at spille lidt her på den her. Nej, må du ikke, please. 2 sekunder. Du skal. Okay. Jesus. Ja, det er Michael. Onkel John. Hey, onkel John, er kommet? Nej. Ja, hun er kommet. Ja. Hvornår rejser hun? Er det den her? Nå, når hun bor her. Altså, Onkel Johnny! jeg tror, hun gerne vil snakke med dig. Giv mig den. Onkel Johnny! Musen! Ja, det er mig! Ja, Marian! Er jeg stadigvæk din favorite niece? Ja! Ja, jeg kan... Ja. Skal han være her? Okay. Oh, well, see you, baby. Okay. Ciao. Okay. Love you too. Lunch efter alle de cirkusheste, de var på det her. Los pastas coming at your way. Og så mangler vi lige den sidste krydderi. Jeg skal lige det der. Sådan. Nej! Stop it! Michael, helt ærligt. Det er da kanon. Nej, Hvad er der? You crazy! Marianne, vi behøver jo ikke at spise. Nej! Vi behøver ikke at spise det her. Jeg kan ikke være her, når det er sådan. Nej, helt ærligt. Jeg vil have min ting.